Tårnby station den 1. oktober 2019. Der kører klokken 6:09 kørelinje. 360 imod Ballerup station. Klokken 6:11 kørelinje. 260 imod Bagsvær station. Klokken 6:12 kørelinje. 36 mod Københavns Lufthavn. Klokken 6:15 kørelinje. 250 imod Dragør stationsplads. Klokken 6:16 kørelinje. 34 mod Flindholm station. Klokken 6:20 kørelinje. 36 mod Vestamager Nørres Mindevej. Klokken 6:21 kørelinje. 34 mod Billedcenter station. Klokken 6:27 kørelinje. 360 imod Mandparken station. Klokken 6:33 kørelinje. 34 mod Vestamager Nørres Mindevej. Klokken 6:40 kørelinje. 350 imod Dragør stationsplads. Klokken 6:44 kørelinje. 350 imod Herlev station. Klokken 7:03 kørelinje 34 mod Amagerhallen. Klokken 8:06 kørelinje 250 imod Gladsaxe trafikplads.